Ja, jeg er den. Scene 120. Logitech HD Pro webcam er her. Der er den. Der kan man også se den ude af boksen. Der står sådan en hel masse her, men jeg gider fandme ikke læse det. Ja, der er hun. Og der står også Wonder Woman på siden. Ja, det er det her. Den er her. Nå. Men så skal jeg lige finde, hvor man åbner. I think I found something. Så skal jeg have to hænder. Så der så lige at sætte den her. Skal det gøre sådan? Posten ikke kan udlægge det, mand. Kom nu. Jeg fik åbent den på en meget lort måde. Kan jeg overhovedet se en skid? Der. Ej, nu er det der sort pis igen. Se, jeg ved ikke, om I kan se det. Det er det, der jeg prøver at få af. Jeg vil gerne lige sætte en pisse af sådan der. Nu kan jeg godt lige tage den op igen. Se her! Jeg har den. Første gang, jeg laver en unboxing, så jeg ved ikke helt, hvad det er. Hørte jeg lige noget, der sagde bip? Hørte I noget, der sagde bip? Nå. Se, jeg har fundet. Jeg tager lige alt det her om bagpå. Ud først. Oh, fuck. Det skulle jeg så ikke lige gøre. No. Se. Nå, vej op. Vi har den åbent. We have it up! Se her, det er funkassen. Screw this shit! Den ledning om bag i hjernen gør også. Så nogle instruktioner her. Fedt. Freaking hell. Til lige at sætte den her igen. Læg lige den der. Her har vi bagsiden. Her har vi ledningen. Så skal den lige nødt til lige
få min far eller sådan noget med herind. Det med at få bagsiden frigjort, så fedt sådan der. Få det op der. Nå. No. Så skal du nok presse det ud foran. Der, der, det kom ud. Jeg har det her. Hvordan får... Yes. Her. Kan du lige holde det op? Jeg skal lige vise det. Der. Super lige. Jeg skal lige have lys på. Der. Det er det. Jeg tænker, at det skal sidde sådan noget her et eller andet sted ovenpå, fordi det skal du selvfølgelig også. Der er også nogle... Der er også noget til, når vi skal sætte det op her. Nogle instrukser. Kasse i lime. Wow. Kasse i lime. Webcam i lime. Igen. Skal du også sige det i lime? Det er lime. Hvad, hvorfor du spurgte det her? Der, der, der. Det er instrukserne til, hvordan vi skal gøre. Der står ikke er lige med. Der er bare et lighedstegn. Ja, det er det, jeg mener. Så pauser de hurtigt videoen her. Der er ikke nogen midt i det her. Åh. Jo, det er sådan en cirkel. Men jeg prøver lige. Det er mere skærm, Rusland, den tager faktisk så. Ja, det er meget stabilt nok. Så det er sådan der, så næste video, så har jeg facecam på. Den bare lige var. Så er det sådan noget her. Ja, nemlig, den skal i computeren. Man støv det her af. Det er simpelthen som møg. Yes. Okay, jeg skal lige farvel til den. Farvel, YouTuber. Jeg håber, at I kunne lide den her video. Men hvor jeg unboxer mit webcam og sætter det på computeren. Så i næste video vil der være webcam på. Men ja, ses næste video. Hej hej. O grave que faz o tom, o beat tá tac do dom. Elas gostam e aplaudem jogando bumbum.